Jeg kender mange, der har købt ulovligt fyrværkeri. Det er normalt at købe ulovligt fyrværkeri. Skrækkampagnen, nu var jeg ikke så bange for, fordi at det sker altid for naboen. Det sker aldrig for en selv, men det gjorde den godt nok alligevel. Det synes jeg. I starten der var jeg så galt på mig, at jeg ikke engang havde lyst til at se ham igen. Også fordi at, jeg havde stået og sagt til dem, at lad nu være med det der og pakke nu lortet væk. Altså, prøv på at tale dem til fornuft, men så stadig som de er, jamen, det ville de jo ikke. De ville have det der ordentlige brag der. Det er jo kun et brag. Et brag, der faktisk ændrer meget i ens liv. Det er faktisk et sekund i ens liv, der betyder utrolig meget. Jeg kan jo ikke håndtere tingene så hurtigt som før. Det skal jeg først lære igen. Jeg er maskinarbejder, og jeg skal bruge mine hænder hele tiden. Det er meget, meget svært at komme i gang igen. Jeg synes, det er op til folk selv, om de vil have ulovlig fyrværkeri eller ej. Men jeg vil under ingen omstændighed fyre en af igen. Det er mest for mange fingre til. Det var den 26. januar 1997. Der synes jeg, at jeg skulle lave noget sjov. Og så havde jeg lidt stryger til overs, som jeg skrællede og tog krudten ud af og puttede det ned i sådan en glasholder, sådan en cremedåse. Det sker jo kun for naboen. Det er jo det, man tænker. Men altså, jeg ved det ikke. Der er jo prøvet så meget at lave alle mulige skræmmekampagner og histopper hernede, men det har jo ikke hjulpet for mig i hvert fald. Men jeg ved bare, at man skal bare beskytte sig og tage briller på i hvert fald. Fordi så vil der ikke ske noget for mig i hvert fald. Der er mange ting, som jeg sådan, altså, jeg bliver nødt til at have en scene med. Og det kan da godt irritere mig nogle gange. Det er jo ikke the end of the world. Altså, man kan stadigvæk mange ting. Men der er selvfølgelig nogle grænser for, man kan. Men så må man jo gøre det, man kan. I stedet for at græde over det, man ikke kan. Hvis det var gået ud over nogle af mine venner, så ville jeg ikke kunne tilgive mig selv. Det er da svært at tænke på, at det er ens skyld, at der er en anden, der fuldstændig skal lægge sit liv om, og ikke kan gøre en masse ting. Altså, at jeg har hæmmet et andet menneskes muligheder. Nu har jeg jo bare hæmmet min egen. Så må jeg jo leve med det. Jeg gjorde egentlig ikke noget forkert. Jeg gjorde ligesom alle andre danskere ville have gjort.
ville tænde raketten, og så håbe på, at den fløj opad. Det glemte den så bare. Og så eksploderede den, og så... Det kan jeg ikke rigtig lave om på i dag. Ikke andet, man kan jo sige, man kan jo lade være med at ligge og lege med sådan noget. Når man sidder om aftenen, så kan man godt en gang imellem håbe på, at det godt kunne stoppe, ikke? Så når man kunne få den pivlyd væk, ikke? Man tror, det er fjernsynet, der er gået i stykker hele tiden, og det er det jo så bare ikke. Det er jo ens eget ud. Jeg har da fyret lidt af i år. Min søn skal ligesom vide, hvad det er, han går ud til. Og derfor vil jeg gerne ligesom gå ud og vise ham, hvad det er, han skal passe på, og hvordan han skal gøre. For at gøre det så sikkert som overhovedet muligt. Nytårsaften, der gør man det jo. Og så er det jo sådan set lige meget, hvem det er. Det er både unge og gamle, der går ud og fyrer af, ikke? Så det er vel mere det er flot. Og det hører sig til den aften. Det sker jo altid for naboen. Men dengang, der var jeg åbenbart naboen jo. Min far, han passer op på mig, fordi han siger, at jeg ikke må få stryger. Piger, de holder sig lidt væk fra det. Men altså, drenge, de skal jo vise sig lidt op på pigerne, når de står med deres stryger og sådan noget. Min far, han smed sådan ulovlig fyrværkeri, og så var det sådan en fuser. Og så en af min fars venner, han gik så hen for at samle den op. Forældrene skulle passe bedre på. Altså, jeg kender mange, der går rundt med de der kanonslag og stryger og alt sådan noget. Og deres forældre, de ved det slet ikke. Jeg synes måske, de skulle passe mere på deres børn og sådan noget.